på kangen! Jeg har fuldt ud i hovedet, ikke? Ja. Hun har sådan, hvor der fucker søster stemme i virkeligheden. Hun er med her for det stemme. Han er kæft, hun er kæreste med, der hedder Alice. Det kan man heller ikke i virkeligheden. Jeg ved, hvor hun hedder Mia. Hvad hedder du i Arbo? Jeg hedder Stine Særlig. What the fucker? Min pæk! Min fucker! Fucking rød, du ser det her, altså! Så bare! Fucking bøsse, der er! Hvad er det? Det hedder mullinger! Det hedder mullefludinger! Ja, mand! Hun har sådan en fucking passer, vi skal ikke se så. Han er en, der hedder mullinger. Eller, hvad fuck det nu, vi kalder hende? Mulleflue! Ja, mand, det er hende, ikke? Hun er min, eller hvad fuck nu er det hedder? Hun er min virtuelle... Nej, hun er ikke min kæreste, mand. Hun er 14 år. Men hun er min virtuelle mor i Harbo. Ikke? Og hun er kæreste med en, der hedder Ali, og hun har en sexet stemme, ikke? Ikke? Jeg har mødt hende. Ikke? Jeg har mødt hende. Ja. Og så hun har de der... Hey! For helvede. Hallo, ikke? En, der hedder Mulle... Blue. Ja, Mulleflue, ikke? Hun er min virtuelle, eller hvad det hedder? Mor. Ja, mor, ikke? Og hun har en kæreste. Ja, han hedder lige Ali et eller andet. Et 2. Det er 2, men hun er så kæreste med mig i et, ikke? Hun har bare sådan en motherfuckeristisk stemme, ikke? Altså sådan en her. Jamen hej, ikke? Den er bare så fucking sexet. Hallo, men Ali, ikke? Ja. Jo, nok. Han er nok lidt sådan lidt nørdet, ikke? Ja. Han er jo for det meste online i Harbo, ikke? Altså det, jeg laver mest i Harbo, det er jo at kysse med en kæreste, ikke? Ja. Ja. Og derfor, ikke? Er det jo, at hey!